Jeg skulle altså i 5. klasse. Skulle du? Okay. Det var mærkeligt, du ikke? Prøv lige at stå stille, William. Det var fordi, jeg Prøv lige at vente om. Prøv lige at vente om. Prøv lige at kigge på det der blad om. Ja, du skal lige vente om. Ja, det er godt, William. Også prøv lige at kigge på det. Vi står det der. William. Hvad er det? Ja, det er ikke super. Det er bare den her, der sidder og sådan stritter. Det med rygge her for tiden. Ja. Og her nu William. Når det ikke passer. Hvad er det der, Charlotte? Har du stjålet mit pas i Tyrkiet? Hvad fanden er det? Hvorfor så du det? Jeg har lige krøllet den ud igen. Jeg krøller den altid. Charlotte, du krøller hans pas. Og så vender om igen. Så her er han i skyggen og kigge godt på det. Nej. Kom lige ud her igen. Det var næsten sådan, at komme ind. For helvede. Ej, William, vent lige lidt. Han er over. Ej, William. Skråt lidt. Ej, William, nu fik du op med bladet, din hat. Hallo, jeg fatter ikke, at der er nogen, jeg fatter ikke, at der er nogen, der har lavet en film over hækken, og de alligevel har men jeg synes lige, at det skulle gå i hækken. Ej, William. Jeg ved, du slår lige i vejen. Nej, William, du skal simpelthen... William, du må ikke have lidt der ikke. Vi skal stå ret op. Ja, der er nogen, der er skidt på mig på vejen nu. Ja. Nej, ikke helt vejen ind. William, det var ikke noget det der. Ej, jeg kan ikke komme Kom du bare ud det samme sted, så du gik ind. det er lidt så værd. Hvad? Ej, det lyder bare slet ulækkert. Kom nu bare ind. Jeg ved ikke, hvor jeg fik ud. Emilia, det er derovre. Du skal lidt længere her. Du skal lidt over mod... Ja. Er det her? Lidt længere. Her? Nej, lidt tilbage. Ja, der er tegn. Her er William her. Jamen, så der er nogen, der sidder og skider mig i hovedet herfra. Ja. Kom jeg igen her? Lad os gå, William. Hallo, prøv lige at se, der er noget, der er skidt mig i ryggen. William. Hallo, da jeg var inde i junglen. Jeg skal lige... Ej, kom så let, Ken. Ej, det er bare... William, det er bare... Hallo, jeg går ind i den anden ende. Nej, prøv lige at lukke. Jeg rykker ind! Din idiot! Og hans tur står der. I 5 sekunder, man lukker. William, hvor er du henne? Der er nogen, der tisser her. William, hvor meget stoler du på mig og Emma? Og mig? Og Cecilie. Prøv lige at stå stille. Nej, Ej, det er kommet lige ud igen. Ej, helvede. William, du ved godt, du ødelægger deres hæk. Er du lige der, William? Vi skal lige have et billede af det. Hvis du må... Nej. hvad er det, du leger med derinde, William? Hvad med den, der sidder i hækken? Kan du kalde? Ja. Her til den. Kan du ikke lige prøve at stikke hovedet helt ud, William? Ikke det der lortepjat der. Dit hoved. Har du sat det der? Nej, jeg skal filme det.
William, kan du lige prøve at komme ud nu? Okay, William, kan du lige... Turer du godt? Turer du godt? Og stille dig op, ikke? Og så stå med lukkede øjne. Så skal vi lige prøve at smage en af de her chips, for eksempel. Lige. Prøv at lukke øjnene. Jeg gider ikke smage en tampon. Nej, det seriøst, det lover vi. Hallo, chips. Helt ærligt. Hvis vi sagde, det var en tampon, så havde vi ligesom begyndt at sidde og grine nu. Ja, så. Seriøst, vi lover det. Amager halshug. Hvis vi ikke... Jeg nåede så væk en dag. Ved du, hvad vi gør, William? Jeg nåede så væk en dag. William, du får de her chips. Hvis det er, Hvis det er, at vi ikke putter den her ind i din mund. så får du dem der. Okay? Jeg nåede så væk en dag. Ja, det er godt. Du lukker øjnene. Jeg nåede på vente. Hey, hvad er du? Ej, du ligner en pølse, mand. Kan du lige lukke øjnene? Luk øjnene. Ej, William, prøv nu bare lige. Nej, William. Hallo, jeg begynder at smide. Helt ærligt, William. Come on. Skynd dig lidt, William. Okay, William. Hvor meget stoler på os? Hvis du skulle sige fra 1 til 10. Hvis vi gør noget, som du ikke kan lide, så får de tips. Okay? Amager halshug. Du må da ikke smide det pas. William, så luk øjnene. Luk øjnene. Bare lige 5 sekunder. Ej, kom nu. 5 sekunder. Så er vi med. Nej, William, ikke sådan. Vi taler sikkert på, at jeg ved, hvor den chips er med. Ja, hun har lige taget på posen. Okay, William, så får du Hvorfor måtte jeg ikke smage, var? Gulv. William, her. Hallo, det er... Ej, hallo, der kommer en... William, prøv lige... William, bliv derinde, William, du skal lige blive derinde. Der kommer en bil. Nej, William, seriøst, du bliver kørt ned. nu kommer der en bilist. Nej, William, William, løb for helvede. Nej, William. Ej, det må I sætte nem undskyld. Ham der, han har sagt nem mange. Må du se noget, jeg kan? Nej. Fuck, William. Ja, det er ikke Lotte. Ham der ikke går. William. Hej. Vi sender os op. William, så er du for meget i vognen. Hej. Folk, den lugter af torfis. Hvorfor sidder der hamburger? Det står der ikke. Jeg har haft hamburger. Jeg har ikke smidt noget. Nej, det går ikke. Det går. Det må jo heller ikke. Hvad er det her? Nej, der står en skraldespand lige ved siden af haverne. Sådan. Ved du Hvad vil have kaffe? Jeg skal den vej der, tror jeg. Han bor vist. Kan han lukke mig? Han har ikke hørt det. Hold nu kæft, så gå hjem og så syg godt for en time. For helvede, Lotte, du skal ikke gøre det, når han kan se det. Spørg lige, hvad sker der, mand? Hvorfor får jeg ikke en cola? Ad, Emma, den er helt svedig. Eller du skulle sgu da ikke proppe det i. Det er meget sjovt. Ligger det der ikke nu? Nej, hun har taget den op. Nej. Ej, jeg skulle sgu da bare lade det være. Det er fint. Og kan lægge mig over det. William, kan du ikke lige stå og smile lidt med en tampon i hånden? Vi kan lave en reklame, du skal fange. Nå, nu er jeg ked af det. Nej, jeg falder. Ej, William, den her video har... Nej, den har taget 9 minutter. Der er 10. Ja, det er lort. Okay. Hvad ved du mig, kælling? Hvad fanden grøn spider, mand? Hej, Line! Er du
Hun er blå. Det står der. Hvorfor er det så mange, så den lille som har fundet op i næsen? Okay, hvis jeg viser jer tør du så også?